Spildt af Georg Brandes. Spildt, da al min stræben var. Al min grublen, al min møje østes i et bundløst kar. Hendes vilje er et vrag, hendes hjerne sløv og svag. Efter hvert et skridt, den svage er der gør et skridt tilbage. Nej, åh nej, jeg vil det ikke. Hun skal vækkes, hun skal styrkes. Mod hun dag for dag skal drikke. Hver en spire til det bedre solbestråles skal og dyrkes. En gang lysets kraft må sejre over dette mørkes.